Ja. Desværre, man kan ikke vælge imellem nu. Det er stadig den gamle. Altså, for min skyld, så kan vi godt gå ud og tage det. Nej, det er kom. Fint nok. Okay. Jeg vil egentlig spille den i. Altså, skal jeg være ærlig, så vil jeg helst spille den gamle, men det er bare mig. Jeg er ligeglad, jeg vil bare gerne spille. Og lige nu synes jeg egentlig... Jeg er ligeglad, jeg vil bare gerne være mig. Ja, og jeg synes, testserver kører okay lige nu, så jeg er bare ude. Altså, jeg vil bare gerne være mig. Det må du ikke have. Jo! No. You are not a regulated woman. Ah, how do you know? I've been to school for 2 years. Yeah. I know he ain't no woman. He might throw like one, talk like one, walk like one, but... But it's a cock. Hello, I'm a noob seal. Are you a noob seal? I like being noob seal as well. Noob seal is the best seal in the world. Yes, that is a good noob seal. Jeg vil gerne minde om, at det bliver optaget og lagt på YouTube, Kasper. Okay. Ah, det er okay. Det kan jeg godt leve med. Kun måske. Det kommer an på, hvordan det er. Altså, så sørger jeg lige for, at vi får et smadret spil. Skal vi virkelig have et brudt et, altså? Hvor skal vi hen? Nå, ja, vi skal på sig. Der er ikke så langt mellem. Ja. Nej, lagt. Nå, Easy Pew Pew fortsætter, eller? Fishy. Fræs! It's on purpose. I need to go out into the world and look for a bright and better future. Okay, fuck du. Please bring back some weed for me. Yes. I will bring back weed for you. Ah, now I drop down here. And I'm so slave. Okay, for mig lande du bare nede på jorden instant. Yeah, du hopper. That's what I do. Ah, okay. Så grunden til at du ikke var med, er fordi du cheater ved skjul. Fuldstændig. Jeg har lige været inde at sende min ESP af det hele. Det er fedt. Det er fucking fake, det er det jeg siger. Nej, det er det jeg siger. Okay. De der skygger, ikke også? De forvirrer mig virkelig. De er virkelig fede, jeg har savnet de der skygger der. Jeg har virkelig tænkt glemt. Jeg tror bare altid, fuck der spiller, så er det bare min skygge. Ja, nemlig. Men sådan er det. Man må sgu da lære at være opmærksom. But I don't want to. Men jeg skal lige prøve at finde ud af, hvad fanden er det, jeg prøver på. Jeg vil gerne lige der. Okay, min mand han står bare... Der står og samler ting op. Hvad er det her for en lyftmaskine? Okay. Har du fundet en ny web? I have no weapon. I have a weapon. Hello? New weapon, please? Hello? Du bør shoot dig selv, Kasper Simon. Oh my fucking... Så samler du pis, lort op! Altså, oh my god. Jamen, så står den bare og lukker døren flere tusind gange. Det er det mindste gang, jeg lige. Ja. Jeg har ikke noget andet end den motorcykel, jeg sidder på. Er det tøj, jeg har på? Er det pis nemt, så? Der ligger en AK her, hvis der er noget, jeg har. Det gør der da vel ikke. Jo, det vil jeg faktisk gerne af. Jeg har taget kugler. Jeg ligger jo på toilettet i den bygning, jeg står ved. Have you taken the coolest? Yes. Du rækker dig aldrig, Kasper. Why you taking... Hvad? Ah, fuck it. Jeg har bare taget den. Nej, men hvis du ikke har noget våben, så skal du selvfølgelig hen. Nej, men jeg kan tage det masse hus. Der ligger sgu da ikke nogen ude på toilettet i det hus her.
Det er jo ikke noget bullet. Det er et forkert hus, du er gået ind i. Nå. Var det det hus, altså? Nej. Ja. Nej, det er nu en UMP, der ligger herinde. Der ligger også en AK. Et sted. Jeg tror, det er det hus, Alex er i nu. Alex, get out of the house! Det var ikke der. Det var ingen, som havde været der. Ja, jeg giver op. Hvad er der klar for nu? Han er sgu også. Okay. Mm. Har du stadig ikke noget våben, Kasper? Jo, jeg har en SCAR og en UMP. Men jeg har så kun 30 kugler til min... Ej, jeg har 60 kugler til min, til min SCAR. Du vil lige være løbe, Kasper. Du vil lige være løbe, Kasper. Ah, ja, det var ikke. Ja, du skal fandme være fed, du. Prøv at spørge mig, hvor mange tissemænd jeg har. Hvor mange tissemænd har du? Har, har du? Ah, no. Yes. She had tissemænd with... Ej, okay. YouTube. Na, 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 na. Tissemand til noob-seal. Yes. Så kan vi få baby seals. YouTube-videoen skal hedde 5 dampbørn spiller Battlegrounds. 5 dampbørn? Ja, fordi hvem vi er jo tilpas til, at vi ikke engang kan tale. Eller tælle. Eller noget som helst. Ja, nej, jeg spørger bare, hvem er så skidt så? Jeg er blevet kontrolleret for det et par gange. Jeg har det fået det ikke. Jeg er også blevet diagnostiseret, eller ikke diagnostiseret det. Jeg er også blevet tjekket for det. Jeg synes, det var mega mærkeligt, at de spurgte, at du tror, du kunne være skizofren. Ja. Der kom en meget seriøs mand hen, og så sagde han til mig, hvad vil det sige, at man ikke skal stryge hunden på? Og så sad jeg der, jeg havde ikke sovet i 3 døgn, og så mærkeligt på. Sådan nogle spørgsmål, der stillede han mig konstant i en time, synes jeg. Fedt. Jeg skulle bare sagt, jeg burde farme vite selv, ikke det, jeg er doktor. Yeah, shit, and you're a doctor, you don't know this. Have you never heard that before? Fucking moron. The Norwegian way of life. Det er sådan, fuck you for being ignorant. Alle er helt idiot, alle patienter må lære om nye ting hver dag. Ja, det er det. Nej, det var ikke den, jeg ville smide, det var den, jeg ville smide. Fuck, jeg trænger accessories. Der ligger en, der ligger en M416 herovre, hvis der er. But no tactical stock. Jamen, han har noget billigt. Jo, der er også en tactical stock herovre. Åh, oh, må jeg få den her? Ja, ja. Oh, I'm happy. Det er du magte. Ja, det er du. Ja. Magt. Osh. Nu har du et bullet, sikkert. Jeg har 60. Nå, ja, fint. Jamen, jeg har ikke nogen kugler, Jon. Kan du ikke dele nogen med mig, så? Du kan få 10. Nej, det er min død. Nå ja, jeg har rullet den. Nå ja, jeg troede ikke, jeg havde rullet den, så jeg troede... jeg troede, du tog min, jeg lige havde været sådan mixet. Jeg synes, what the fuck? Jeg var sådan, nå, prøv at suge mig. Åh, der lå lige 60 kugler her på bordet. Nu har jeg 60 kugler. Hvor ligger den der investering? Inde i det blå hus, eller hvad? Ude på altanen. Where you at, bitches? Vi er på Shinki. Well, I am Krybe. Kan jeg ikke finde den M? Jeg har bare været på et eventyr. Jeg har været ude og finde våben for mig selv og det hele. Jeg har fundet suppressor og alt. Men har du fundet? Bullet? Okay. Jeg tænker bullet. I have everything I need. Så står jeg bare og stiger på den. Am I even smell amazing? Ah, snydt! Ah. Ah, but I can't. Jeg var en bil. Oh. Tog du check det, så for helvede, kan du? Nu får den noget. Værsgo. Så bakker jeg bare stille og roligt tilbage, mens jeg lukker døren. Åh, er det... Mm-hmm. Give me that silencer. Goodbye. Hey, noob! Noobs! For en gang skyld har jeg... What the... Fuck!
LOL, helt seriøst, jeg skød bare ind her, og så rammer jeg dig. Nej, det er jo den. Jeg skal bare have en ny vest et eller andet sted. Ramte jeg dig på vesten? Ja. Okay, for mig lige, da jeg skød dig i hovedet. Det var blevet lidt mere sur. Nej, hvad fik jeg? Ja, det var seriøst, ikke meningen, at vi har ramt dig. Ja. Hey, der er kugler der. Yes. Jeg har masser af akkukøler, men jeg trænger ikke det. Jeg tror, der kommer en bil. Jeg tror, det er en bil. Han kommer på en motorbombom. Vi skal over på øen. Skal vi ikke bare tage den der buggy, og så kan Alex hoppe selvmordsmaskinen af min? Jon tror, jeg dør, når jeg kører motorcykel. But actually, it's the vehicle I'm best at driving. Oh, må jeg ikke lige hurtigt tage nogle penge, eller skal? Der gik min hjerte lige, så hørte det. Det er så fucking godt ud, det der. Skal vi ikke bare svømme over, hvis der ikke er en mere? Jo. Hvis der ikke er en båd. Nej, det er det. Okay, Jon. Ej, der er. Lad være, Kasper. Please, jeg har level 3 hjælp, og så please. Gør ikke det skyld. Oj! Der er en båd. Alright. I cannot ditch my bike. It's my best friend. What do I do? I don't know. Tag den ombord på båden. I cannot do that. Så er I ikke med i båden? Jeg er jo på land der, for helvede. Jeg kom til at køre den i vandet. Okay, jeg kan bare svømme over dig. Jeg kiggede på mappet, så kom jeg til Kasper, at køre den i vandet. Kasper, ikke fortæt mig. Okay, det havde du styrt. Yes. Ja, skal jeg bare svømme over eller også noget? Yes. Anybody have spare tactical stock or anything to put on deck? I'm sorry, but I use it all the day. Men noobsy, du kunne løbe ud i vandet til at starte med. Nej, jeg kan ikke svømme. Kan du ikke svømme? Nej. Nå, så er det godt, så redder jeg dig lige engang. Sådan er det at være nordmand. Der er ikke andet bjerge, hvad fanden skal vi svømme for? Det er jo det. Fucking bjergmænd. Jeg ved, at han kan svømme. Han kan bare flyte. Skal vi ikke sejle hele vejen rundt? Nah, man. No. Okay. Så skal vi op på broen, det kommer til at grave af os. Ind her. Ja, nemlig, så kan vi komme her i en videre. Er der nogen, som har bullet til M16? Yeah. I will check. Nå, jeg har... Nej, ikke noget. Jeg har 50 skoler. Jeg har ikke vildt mange af åndene. Jeg har 105 AK-køler, hvis nogen trænger. Ja, man. Her. Jeg tror, jeg ligesom bruger M4-køler. Hvor helvede, kom nu. Alex. Ja. Tre skulder der. Værsgo. Thank you. Hvis I finder en choke, kunne jeg godt bruge den. Til shotgun? Yes. Hvis I finder silencer til SMG, må I godt samle den op. Ja, jeg kunne også bruge en. Flash hider til assault rifle, hvis nogen mangler. Har du vertical foregrip? Jeg har egentlig en. Har du vertical foregrip? Ja, til rart. Er jeg fattig? Ja. Den, alle den. Jeg kunne godt tænke mig en vertical også. Fuck, jeg havde det. Sorry, jeg har ikke brug for det. Eller angle hedder det. Det var angle, jeg mener. Det var det, der jeg var. Så ret stok til mikroudsætningen. Skal vi... Ja. Lige her, hygge os. Eller skal vi videre? Nej, vi skal videre. Det kommer nok til at slutte op på bjerget.
Ah, så trænger jeg jo noget scopes, hvis man har. Jeg har ikke et eneste. Jo, jeg har et gang. Jeg har også et to gange scope. Jeg har red dot. Okay, jeg foretrækker red dot frem på to gange scope. Nej, det er jeg faktisk. Det er når du trækker shift ind, så zoomer det lige. Så zoomer det faktisk ind på det ind lige så langt ind som to gange scope. Ah, så trækker shift, så... Så holder du vejret, og så zoomer du ind, hvis du prøver. Så fokuserer du, som man siger. No focus, I have ADHD, I cannot focus. Butterflies. Blev et vej i den retning. Emil, du er så but I saw some butterflies. Du løber vejen mellem de der mortergranater der. Ja, sommerfugle. No butterfly. I Thailand så siger det, you know butterfly, no? Yeah. En butterfly, det er nogen, som går fra person til person og pøler alle. Så det betyder det modsatte, at det er butterfly, butterfly. Ja, så hvis du siger til dig, you beautiful like butterfly, så får du ren ret til chat. Se, det drop derude mod nordøst, 50 grader. Yeah. Nej, men nej, bare løber. Jeg bryder mig ikke så meget om at tage drops, når jeg ikke har et scope. Ah, hold op. Hvis du insisterer, så kan vi godt gøre det. Nej, det var ikke så meget, fordi vi skulle have det. Jeg synes bare, det var lige sjovt at fortælle jer. Jamen. Nej, vi skal ikke derovre, drengen. Nu har du sagt. Nej. Nej. Og der blev skudt derovre fra. Mom. I see red smoke. Og jeg vil ikke have noget close-up fucking battle, jeg har. No. Du må stoppe afstand og derfor. Kommer der bare sådan fire noobs, de siger mamma. Så slår vi dem alle sammen ihjel. Ja. Med vores penis. Ja, også godt. No. Jo. Ej, Emil er tosa. Altså, den er forholdsvis sikker at tage den der. Jamen, du går bare ned og tager den. Jeg bliver her. Okay. Jeg er gået rimelig langt med. Åh, der er en anden, 30, han. Jeg ser. Fuck, han er bag tårnet. Han har sikkert nogle kammerater på kjælder der, nordøst. Jeg trækker op mod træet mod højre. Jeg går ned til de tre, min. Hvor fanden er han? Ja, jeg er bagom nu. Jeg kan ikke se den. Oh, I kan se, hvis han rykker sig fra tårnet, ikke? Jo. Der er også en indenfor. Fuck. Pas på. Au. Han er bak tårnet, nå. Det var aldrig kanskje det tårnet. Han er væk, han er ramt. Jamen, ned ved de træer, der er en dyrlæs. Nej, de løber mod hverandre, det er to... Jamen, hør, hvad for nogle træer? Hvad for retning? 40 fra mig. Jeg har dræbt en af dem. 20 for mig. En af dem er død. Ja, der er en inde i tårnet. Han er inde i tårnet. Det her det er mit sidste magasin. Jeg har 40 skud tilbage. Oh my god, han ramte mig i hovedet. Mangler du jo liv? Nå ja. Brugt mit sidste magasin. Shit, retter mig. Damn. Jeg prøver lige at trække her. Det er sådan... Okay. Fuck me. Det kommer, han bliver bak. Jeg træffer ham. Fuck. Okay, vi står i en forfærdelig... vi gør det. Fan. Han er... De er på toppen af bjergbakken. Ja, jeg går ind til Emil. Ja. Jon, kom herind, der ligger et medkit herinde, du lige kan tage, så har du fuld liv. Her, jeg dropper en kugle til dig. Oh my god, det er sådan her. Det gør 70 kugler. Ja, tak. Nej, jeg bliver nok godt. Okay, hvor er du? Jeg er ret varm. Hey, der er en, der river i smoken nu. Der er en i smoken. Over ved stenen, den lille sten. Jeg har ikke lægget af et medskift, du kan tage, okay? Ja. Okay, thanks. Der er en i det ned, eller... Oh shit, hvad er det? Nej, jeg bliver fremme skudt ned igen. Fuck os, oh my god. Jeg kommer ikke. Landede den her en granat den anden gang? Fuck os. Jeg har en granat. Sorry. Nej, Jon, pas på! Pas på, granat! Granat, nej, Jon! Nej! Fuck,
Kom her ind, Emil. Kom her ind. Kom her ind. Det kan jeg ikke. Jeg bliver skudt på, når jeg går imellem døren. Jeg er allerede blevet ramt. Mit liv er nede lige om lidt. Jeg er i dækning her, men jeg kan ikke gå igennem. Jeg smider en smoke, sekundet jeg kommer op. Hvad skal vi for alle se her? Nogen, der kommer ind. Nej, der er en i vinduet. Der er en, der kommer ind. Nå, okay, han sprayer bare rundt om hjørnet. Fuck dig, man. Unlucky, guys. We got pooped on. Ja. Ja. Nice. De var da for unreal, dem der, man. Vi blev skudt bagfra og sådan noget. Det er sådan noget, der driller os, det er klart, men altså. Sådan er det. Jeg skulle bare være blevet sendt ude bag hegnet derude. Vi skulle bare ikke være gået efter kast. Jamen det var derude, Alex han blev skudt jo. Nå, ja, for, ja, man er super ytter, jeg skulle da bare gået ind, men der har det vist været fire, bare sådan vigtigt lidt. Alex stod ude bag det der lille stålhegn, men vi blev skudt bagfra derude. Ja. Så jeg var nødt til at løbe væk, jeg ville jo til at hive Alex op igen. Ja, så fik de så den skide fucking lorte... Hvor var det ikke 3 teams? Yeah, ny map. Now we're gonna play the new map. You see my penis, want it. Så fik de den her fucking lorte jelly suit der. Hvilken opløsning opsat du, Emil? Men det skal jeg udsætte for. Fuld HD? Yes. Fylder sådan en video ikke sygt meget, altså? Jo, det gør det. Altså, jeg må også ærligt stå fikset det på grafisk. Fyldt hårdt, jeg har alt på very low. Jeg vil ikke gå ned på kvaliteten, hvad det angår. Fordi det irriterer mig, hvis jeg skal sidde og gense det, at det er på dårlig kvalitet. Fordi jeg synes, det er irriterende, når folk uploader i dårlig kvalitet. What? Okay, ham der, han kan simpelthen bare hoppe op, når jeg sidder og spærer for ham. Nemt. Nå, ja. Træm at skrive kvaliteten lidt på nogle ting. Men jeg synes, der er særlig mange rubber bands, når man spiller på det gamle map. Nej, jeg synes ikke. Skal vi lige lege med det der power grid der? Eller er det bare sådan et sted, hvor alle ligger ned? Jeg ved det ikke. Ja, jeg ved ikke, om der er nok loot til 4 mennesker der. Åh, det er der. Men altså, jeg har ikke prøvet at lande der før, så vi kan godt gøre det. Det ligner et area, hvor vi får noget at lave. Hvorfor hopper du ud, Alex? Hvorfor klæver du? Ja, det er fancy tactics. Ja. Jo, vi snakker lidt der. Very tactic. Pas på, Miss. Au, album. Miss album. Den er lukket. Nu skal jeg glide den af, i stedet for at fly ring. Ja, det kom ned, eller andre hopper åben og bliver skudt i luften. Ja, ja. Her skal du blive skudt i luften. Eller? Jeg ser i konjon. Gravid i en tidlig alder. Homies. Jeg ser ikke nogen enemies. Okay, de skygger der. Jeg kan ikke lade være med at blive nervøs hver eneste. Det er masser af vilde bakker. De er ret drilske. Fuck. Giv mig et våben. Spil. Oh god. Ej, så har jeg den der wind der. Tag den nu op. Vil du lige en Winchester? Ej, kom nu. Ja. Fedt. Oh, the rubber banding is real. Yep. Yeah. Oh my god, AK og skar på en gang. Er der flere end os, eller hvad? Nej, jeg så ikke nogen. Ja, det vil jeg ikke. Jeg kan droppe en skar, hvis nogen... Der går lige Jon, han... Hver evig eneste fucking gang, vi lander og skal loot, så... Nej! Loot! 4 gange skal op. Jon, der bare skriger ind i sig selv. I need the new revolver. Hvordan har jeg fundet mig? I also need pizza. Domino's har åpnet i byen. Det smagte Domino's. Nej, jeg tænker, det er sådan noget masseproduceret. Det ikke smager særlig godt. Nej, jo, men de har sådan en italiensk bøn, som er... Altså, jeg vil nu også... Jeg har også en forestilling om, at det er bare sådan noget, der er lavet på en fabrik, de der Domino's der. Nej, men vi har andre... Ja, vi har ikke nogen små pizzerier i vores by. Ingen. What? Vi har sådan 7 jøder. Nej, der er sådan 100.000 mennesker her, men det findes ingen lokal pakkesparker. vi bor omkring... Jeg tror det er bare fordi, vi alle er racister i Norge. Emil. Jeg tror ikke, I er mere racistiske end danskerne. Sådan. Emil, vil du ikke mene, der bor omkring 10.000 i Ringe eller sådan noget? 5.
Du kan gå ud og google. Fem. Der er fem. Jeg tænkte, jeg skulle komme til Danmark og join the brothers. Der bor cirka 5.000 i Ringe, ikke? Og vi har bare fem, fem pizzerier. I Sverige er der jo sådan, i Sverige er der en liten pizzeria i hver bydel, overalt. Ja, men de har fandme også mange muslimer. Ja, det har de. Ja, det er fandme godt, jeg ikke er svensker, da. Fuck me, I'm going cowboy, man. Jeg har to Winchester og en revolver. Ja, jeg kan droppe... No, I want this. Ja, jeg kan droppe en scar. Ja. Har I alle sammen en hjelm? Nej. Ej, ikke hjelm. Der ligger to Lelyt-hjelme herovre. Can you see me coming? På grøn marker ligger der to Lelyt-hjelme. Jeg har en level 3. Skal vi... Ja. Skal vi... Øst til hjelm? No, okay. Lad os gøre det. Hmm. Jeg kan godt lide de nye lyde på det nye map. Altså det der, der man kan høre strømkabler... Det kunne man også på det gamle. Nå, det vil de være inde i, det lagde jeg mærke til. Men... Jeg har aldrig lagt mærke til, at man kunne det før. Der er nogle af de der to-etagers huse, hvor man kan høre det. Nå, det har jeg aldrig lagt. Jamen, det er ikke særlig udbredt i forhold til det her, synes jeg. Du kan også høre vandet løbe og sådan noget i det her og sådan nogle ting. Ja. Skal vi... Picardo? Her er der en ny revolveren, tror jeg. R45. Picardo! Picardo! Her skal vi løbe. Jeg tænkte, at der er nogen, der vil bygge et enkelt foregrip for et vertical. Altså, jeg vil gerne give dig et vertical. Nej! Gør det, han skyder mig sidste spil, det er kun færdigt. Må jeg prøve at skyde Jon tilbage til ballen med min revolver? Ja! Hvis jeg må skyde dig med min Tommy Gun? Nej, fordi den har du prøvet at skyde med. Jeg har ikke prøvet at skyde med revolveren. Jamen, jeg har da ikke prøvet at skyde dig i hovedet med den. Du sagde lige før, var det i røven, nu er det i hovedet. Hvorfor er du så offensiv? Du har da sikkert også prøvet at skyde folk med en revolver. Jeg har da ikke prøvet at skyde med den her revolver, det er den nye. Det er den første gang, jeg samler den op, din noob. Jamen, den er da... Fight. Shut up, or I will kill you instead. Okay, that I is need offensive. This one. I found a German rifle. This one I need to pick up. A German... Ja. A German car? Ja. German rifle. Jeg hører folk skyde. Pizza? Nede fra vores kære Picardo. Oh, ja. Hallo. Ej, nu kommer der mange bomber. Drenge, er der nogen, der mangler 556? Ja. Jeg har den farve, den må du godt få. Ja. Tak nu. Må jeg prøve at skyde? Ej, den har jeg skudt med. Nu må du gerne skyde op. Jeg venter. Don't shoot. Lige. Oh, fuck, jeg er på vej ind i bomberne. Oh my fucking god. Det kan jeg ikke noget af. Ej, hvad? Ja, jamen så. Jon er åbenbart den der kan finde ud af sådan noget der. Ja, ja. Noob team. Don't say noob team, please. Dance for me, baby. Okay, nu ved de i hvert fald, de kommer. Jeg skyder med silencer. Hov, der løber en 170. Ej, sådan en halv time bak der. Ja. Langt væk. Eller ja, hvor? Han er stadigvæk op i den compound, vi var i næsten. Ej, jeg kan så langt væk. Der er åbne døre hernede foran. Jamen, der løber en mod 170 bag det hus herovre. Hep, hep. Frem med revolveren. I'm ready to fight. See you running. Okay. Get ready to duel. Ready to fight. Jeg ser ham. Jeg tager ham kraftedet med. Han har ramt en gang i hovedet. Don't worry, jeg er bare 20 minutter under. Nu kommer der nok nogen heroppe af, så nu skal vi lige passe på, dreng. Hvor fanden er der? Helt dernede, hold kæft, den er langt væk. Nogen, der har et ekstra red, der tager. Nope. Ja, herovre. Ligger der et. Fuck, hvad er der helt der?
Jeg løber ind i den store arena. Ja, skal vi ikke lige følge sig? Han kommer heroppe af. Jon, vær spå. Hvad den? Udgang. Fuck. Hvor er han her? Kasper, hvor står han? Nede ved det træ. Der er et træ, han blev skudt på. Er det bare, der skyder, Emil? Jeg træffer han. Jeg har nok en. Var det nede ved det træ, der noget? Ja, jeg træffer han med træer. Der er en eller anden, der skyder efter mig nu også. Han er oppe i den orange bygning, tror jeg. Og han er død, han med træ. Ja, han er død, ham ved træet. Ham har jeg dræbt. Så var det Aaron rundt hjørnet. Jeg ser han. Han ligger bak. Der, jeg træffer han. Han er bak muren. Bak muren, der. Hvor skyter han? Jeg kan stadigvæk ikke forstå, hvor han er. Jeg tror, han er muren i sydøst. Sør, bak muren, sør. Åh, den lille mur dernede. Ja. Ja, okay. I got it. Jeg træffer ham. Fuck, der er en kar eller noget. Hvor dør de altså? Det er Emil, der har en kar. Ja, men jeg har ikke skudt. Okay. Jeg træffer ham, han må have noget. Fuck. Ja. Jeg løber herover. Åh, for helvede. Ja, det er en kar, det der. Shit, man. Hvor fanden er han? Han er sydøst et eller andet sted. Øj, vi har fanget os selv her. Hvad sker med ham der bak muren egentlig? Han lever andre? Jeg kan smide nogle smoke, så kan vi forsøge. Jeg løber rundt om her, Jon. Han står og sigter mod dig. Er der en oppe i et højhus, eller hvad er det oppe, eller hvad tror jeg? Han er for der fra dig, Jon, så han for 145. Men han sigter ikke mod mig. Ja, jeg ser ham. Jon, han er 110 grader bag den lille halvmur. Ja, han løb mod det blå bygge. Han er bak det lille blå bygge. Her kommer ned. Træf han et par gange, men han kan da hele. Jeg er ved dig, Emil. Nej, nu. Fuck, jeg løb mig også. Okay, du løb ikke for mig eller hvad, Jon? Ja. Jeg ligger lige og holder øje med, om han skulle løbe herud af. Han er tæt på dig, Frizz. I know. Eller hvad, prøv at løbe han der? Jeg tror sgu, han er løbet ud af byen. Ja, han er løbet ud af byen. Han løber 140 grader. Nå, der kommer en bil her. Okay, han headshotter mig. Ej, jeg har brug for noget hjælp. I kan godt få mig op her, hvor jeg er nu. Ja. Og fuck, det er en ret her med mig. Hvad med det? Nej, det er Jon. Skal vi virkelig bruge noget hjælp? Hvor står de? Han står 140. Du kan godt komme hen til mig og få mig, hvis du sætter noget. Jeg forsøger. De skyder efter mig. Skyder også efter mig. Ja. Jeg har ikke noget. Kan du ikke kralde herovre bagved? Jeg mister for meget blod. Jamen, Kasper, jeg kan ikke stå her. Du er nødt til at komme her. Yes. Hvor er det han? 155 herfra. Har du en første? Jeg har et første. Ah, jeg ser en løbe. Ja. Okay, med ham. Han er bagt. Nej, han er bagt en stein. Ja. Han rammer godt, man. Han træffer altid, men ingen dør. Fuck han, altså. Han er fanget bag den stein. Ja. Skal vi ikke push det svin? Jo, men det prøvede jeg jo på, og så... Han heler sikkert nok. Hvilken retning? Han er jo bag stenen 175 fra mig, men det er ikke den vinkel fra jer. Okay, nej, men det er 165. I got it. Han træffede mig, fuck me. Så er jeg bare 21 kilo, ja. Jeg har ramt ham en gang. Ja, jeg tager det første. Er det ikke en, der kan flænke venstre om? Jeg prøver lidt, men jeg kan ikke rigtig. Jeg ved ikke, om han lige pludselig bare spotter mig. Hvor langt kan jeg kaste en molotov? Ikke så langt, jo. Og man er veldig flink til kaste. Jeg skal altså lige hurtigt se, om ham der, vi skød herover. Hvor...
Var der ikke en, der løb her ved et træ eller sådan noget? Jo, jo, det ligger her. Jo, blev revolveret, eller hvad siger man? Der kommer Bill. Ja. Hvor er det her? Fuck, fuck, fuck. Jeg har et 4x-scope. Ej, jeg har lyddæmper til min car nu, men jeg har stadig ikke noget scope til den. Er han der stadig der kommer en bil mod os. Ja. Nej, den kommer faktisk om mod ham. Ja, den kører lige mod ham. Imens han skyder på den, så pusher jeg. Jeg flanker mod højre. Ja, jeg har set, om jeg ikke kan holde dig, Jon. Han ser ikke over mod dig, Jon. Ja, det er det godt. Han er fortsat bag den jævla støen. Ja. Fuck. Han skrider. Altså. Jeg ramte ham to gange. Fuck, han er bag træet. Han er død. Nice, good job. Fuck, godt ramt det. Det tog lang tid. fucking. Jeg havde ingen. Han er sådan. Hvis han har nogle M4 kugler, som han højst sandsynligt ikke har, så kunne jeg godt bruge nogen. Jeg har kun 29 tilbage. Der er et 8-gange skub til dig, mand. Ja. Yeah. Hold da op, det er derfor, han også rammer så sygt, mand. Ja. Og der er også et cheekpad. Ja, det er fint. Ja. Er der en hjelm, der sådan er nogenlunde? Nej. Og heller ikke en armor. Mm. Jeg har selv en level 1 hjelm, og en armor, der er næsten er fuck. Vi bliver skudt på! Mod vest! Nord hedder det, undskyld. Vi skal syde for at komme ind i safe zone, så lad os. Lad os bare løbe bag om bakken her. Oh, fuck. Ej, det er løgn. Ej, det er løgn. Nej, det er ikke sikkert. Lad os bare løbe. Prøver jeg her det. Vi er over halvvejs igennem. Havde han nogen first aid kit som dig, Kasper? Og der står en bil på toppen af. Det får du lige så snart, vi er ude af zonen. Fush. No. Her kommer. Der står en bil på toppen, som jeg rikker. Red zone to the max. Yes. Here comes the sun. Det skal nok blive spændende, det her. Så. Ej. Det bliver dejligt spændende, der. Man kan bare høre det. Nå, der får rambomben der rigtig, Jens. Der er nogle huse heroppe, skal vi ikke lige hoppe ind i dem? Jo, for helvede. Åh, oh, nej. Så. Oh my god! Åh, oh, fuck! Åh, oh, de er så meget mere skræmmende, end de plejer, dem der. Kom ind! Lad os gå. Nej. Kom ind, dreng! Oh my god. Alex! Ja, han kører mig, Jonas. Er du derfor, jeg fik det? Bombeskjul ligger sådan ned. Så stopper der akkurat, når jeg kommer ind. Hvad er det, man? Shit, man, det var intens, det der. Ja. Jeg har ingen bullet, ingen medkit. Jeg har virkelig også krise over det hele. Jeg har 64 kugler i alt. Nej, du fik mig selv. Du fik mig selv fast. Hvad bruger du for en type ammunition? AK. Jeg har både AK. Jeg har, ja. Du kan godt få 20 af mig. Du kan også. Ej, der er nogen på kast. Tør vest. De ligger og ser. De skal prøve at tage kasser. Skal vi skyte? De står og reviver en. West? Jamen så, engage. Sydvest, siger du? Ja, jeg kan ikke se så langt, inden jeg skyder. Husk lige på, der er dem, der bærer, så. Ja, så er det en, som løber mod os. En fra lige, som løber mod os. Jeg kan ikke ramme ham, han sidder på. Jo, der. Nej. Der er en bil på vej op imod os. Og der er nogen fucking tæt på. Der er nogen mod nord. Jeg ser dem nu. Ja, der kommer en bil. Mod nogen her. Fuck. Åh, oh, bullets altså. Ja. Ah, der kommer en bil mod os. En ned. Er vi inde for ved? Ja. Der kommer en bil. Der er nogen tæt på os. Gutter. Pas lige på med. Ja. Du er ikke safe der. Easy Pew Pew. Der er en bil lige op nord. Gå. Nej, han kørte andre vejen. Nej, du kan se, der er en bil lige der. Lige nord. Der er lige to, der har ud af den, og de er bag den lille bak, der er lige nord for os. Okay. Der var det to bilerne.
What was that attack? Ja, derfor er Per blevet skudt i ryggen. Jeg har ikke flere kugler, mand. Vi skal ned mod det lige der. Kom, vi bliver nødt til at løbe. Jeg har ingen kugler, drenge. Ja, men det er jo græsset det der, tror jeg. Ja. Men der er jo nogen tør. Jeg bliver nødt til at løbe efter. Se, der er den bilen, jeg snakker om. Rett der nede, og så er det nogen der oppe. Oh my god. Jeg så dem bare hoppe ud der. Og så er der en motorcykel der. Fucking shit. Er de bare hoppet ud og så har byttet køretøj eller så bare kørt videre? Men er vi så langt skal vi, inden afsted? Skal vi løbe udenom og så se om vi kan få lootet lidt, for jeg har ingen ammo. Ja, der kommer en bil fra nord, fra øst, sør-øst. Altså jeg er bare human target. Der er spiller lige foran os. 160. Fuck, hvor mange spillere der er. Jeg kører to biler. Der er tre biler, faktisk. Der er bussen, der er over den røde side. Men de kommer til at træffe hverandre snart, hvis vi ikke kan træffe det. Dreng, I skal ikke følge efter mig. Jeg skal bare op og se, om jeg kan få nogle bullets. Jeg er oppe efter bussen nu, så kan vi køre ud og loote noget, Kasper. Okay, så løber jeg ind i den bygning her, så jeg ikke lige kan finde nogle kugler desperat. Nå, men dette er rigtig vej. Den her vejen. Er det ligesom, at der er bilen der? Der kommer en bus. Det er mig. Okay. Skal du med, Alex? Jeg kommer. Ah, bare løb på Rupar. Kanskje der er lød. Jamen, jeg er inde. Nå, hvad? Nej, hvad? Jeg blev skudt på. Hva? Nej, der er en lige her ved siden af os. Der er det ikke lige. What? Var det ikke jeg, der kom? Der er bak, til venstre for dere, Jeg nokker han ud, den er det. Hop op på bygningen, mand, det kan I jo. Jeg har ramt ham et par gange, nej, Shemin. Undskyld. Fuck, jeg har 15 kugler. Nu må I løbe nu. Kan du nå for mig? Ej, du kan ikke nå for mig. Fuck, nej, jeg kan ikke. Shit. Ah. Der da. Satan i helvete. Okay. Jeg kommer lige lugt imod dig, mand. Ja. Ej, det. Øjeblik. Bare ned med ham, mand. Bare fanden er jeg først på. Så han kommer så ikke op her engang med den dritbilen. Ej, det var ikke. Han er stoppet. Ja, jeg ville hellere have hans med kinder. Han er der. Sådan, Alex. Good job. Hey, du skød John Dalton. Dalton? Hvem er det? Det ved jeg ikke. Det er John Dalton. Jeg tror det var en super streamer. Ej, jeg dør jo uansett når jeg ikke det. Okay, nu dør du. Nej! Ej, det er ikke rookie det uansett. Nå ja, men så vælger jeg bare den nemme udvej. Ej, men ej, vi er blevet top 10. For det han var jo et team. Normalt. Vi skulle ha gått opp på bakken der i stedet for ned. Det var jo riktig vei også for å komme seg ut. Ja. Det var jo meget sjovt. Nej, det var et kantespill. Nej, det var sjovt. Det var jo bra. Jeg havde level 1 hjelm, level 1 vest, en AK med 60 kugler og ikke noget scope. Det er kanter. Jamen sådan er livet nogle gange. Jeg havde også 60 kugler. Sådan er livet nogle gange.